Og fordi det her jo er sandt, at meget innovation bliver til under situationer af mangel og pres osv., så bliver der jo også lavet forsøg på at skabe sådan nogle kunstige mangelsituationer for at fremme kreativitet. Ikke? Altså, det er det, man gør, hvis man insisterer på at købe Legos basisklodser til sine børn, i stedet for de der færdige pakker, hvor de kan lave et rumskib og så kun det. Fordi man hellere vil have, at de skal selv kunne finde ud af, hvad den røde klods kan blive til. Ikke? Eller Rudolf Steiner-konceptet, hvor man helst selv skal lave sin egen dukke af klude og pinde. Der skal i hvert fald helst heller ikke males ansigter på, så man skal kunne udtrykke alt muligt. Det skal være i fantasien og i legen, at vi skaber den her mening. Eller sådan et tv-koncept som Robinson, hvor man jo bevidst arbejder med sådan noget som, hvad sker der for en social proces, vi sætter dem til at sulte, ikke? Eller hvordan kan vi give dem en udfordring, hvor de skal gøre et eller andet. Men der er det her spænd mellem, på den ene side, så tænker vi om innovation som noget, der sker, når som følger lyst, som er lystdrevet, og sådan af egen drift. Og den anden side, hvad skal man sige, modsat pol af det spektrum, det er, at meget innovation faktisk sker under tvang og pres. Men faktisk så har vi jo brug for i hverdagen, på arbejdet i dagligdagen, har vi jo brug for at kunne være innovative på kommando, ikke? Fordi vi har det er jo brug for, hvis vores chef kommer hen og siger, I fire kan ikke lige sætte jer sammen og lave det og det, at så kan vi det, og så gør vi det. Også selvom de fire ikke lige er vores nærmeste venner, og dem vi altid ved, vi snakker godt sammen med.